Jamen, det er da noget af det bedste. Altså, det er sådan fuldstændig forløsende. Altså, det er jo sådan lige i det sker, ikke også? Altså, der sker sådan noget helt mirakuløst lige i det sker. For det er jo sådan ligesom, jamen, det er jo det, vi alle sammen har ventet på, ikke også? Og jeg ved jo, okay, jamen nu er smerterne og lidelserne over, og nu er det sker, og det er det her, de har ventet på, ikke? Altså, det er et fantastisk øjeblik, det er det virkelig. Og netop som jeg lige beskrev før, altså at man rækker det her barn og de her forældre, der bare er fuldstændig euforisk, og nogle gange også vildt chokeret, men altså det sker jo sådan ligesom lige i de der minutter, ikke også? Og så se alt den der sådan fuldstændig spontane lykke, og alle de der ord og kærlige ord, der sådan bliver, der bare flyder ud over det her barn, ikke? Og tårerne, der triller, og ja, det er rigtigt, det er virkelig stort øjeblik, hver gang.